Fuck, hvor hun lækker hende her. Jeg bestiller sgu da en stripper til Jens og mig. Ebbes Escort, det er Sandra. Ja, hallo, det er Brian. Jeg tænkte på, om jeg kunne bestille en lækker stripper til senere. Ja, 2:00. Jeg tror, at Dennis han er klar 2:00. Denise. Helt sikkert, hende tager vi. Nå ja, mand, jeg skulle da glemt at fortælle dig noget. Jeg har bestilt et stripper til klokken 14. Sådan, så er det sgu godt, jeg har taget nogle øl med. Her, makker. Hej drenge, jeg hedder Dennis. Er det der bestilt en stripper? Hvad fanden? Er du homo eller hvad? De sagde sgu da, hun hed Denise. Hvem er den honey? Prøv at se hendes blik. Det kan jeg godt lide, jeg er nede med. Hun godt selv ved, hun er en flot pige. Hun er helt bestemt ikke genert. Hun er så lækker, det er ikke noget, hun har lært. Kom, lad mig høre om dine nykker. Vær lidt tættere på dine glimtende smykker. Jeg er vild med din sexede dans. Dit hår og din mund og din hals. Hvordan fik du din røv i de pants? Baby, baby, yes. Jeg har lyst til at kigge så længe på dig, og jeg har lyst til at bruge mine penge på dig. Den her sang er dedikeret til dig. Du tog vejret fra mig. Undskyld mig, baby, har jeg set dig før et sted?